Stod I der? Hej, vi er inde ved idrætslinjen. Grunden til, at jeg valgte idrætslinjen, er fordi, jeg rigtig godt kan lide at bevæge mig og gå meget op i sport. Fordi jeg elsker at prøve nye sportsgrene, som jeg ikke normalt kommer til at prøve. Jeg valgte idrætslinjen, fordi jeg kunne se mig selv gå på den, og jeg synes, det lyder spændende. Man behøver ikke være verdensmester til alle sportsgrene for at gå på idrætslinjen, så længe man har viljen og er engageret i det. Det, der kendetegner idrætslinjen, er selvfølgelig, at vi har 2 timers ekstra idræt om ugen, og derudover får vi nogle gange forlænget timerne, så vi kan få en mega fed tur ud af huset, baseret på idræt. Vi cykler stort set altid til de steder, vi skal, og det er jo også en mega god måde at få en masse bevægelse i skoletiden på. Eksempler på ting, vi har været ude at opleve, er golf, tumbling, jiu-jitsu, BMX, tennis, badminton, og så har vi også været medhjælper til SFO'ernes dag på Fredericia Stadion, lange gåture, og så har vi også besøgt en sportsefterskole. Vi som klasse synes, at man får et mega godt fællesskab, fordi selvom vi måske ikke alle går til sport eller til den samme sportsgren, så har man det til fælles, at man ofte interesserer sig for det og har lyst til det. I linjefagsugen, som foregår 1 gang om året, har vi været ude på Kildevæld Efterskole, hvor vi blandt andet spillede volley og ultimate, og så var vi også ude at gå omkring 20 km. I nogle af de andre år var vi sammen med årgangen over os, hvor vi så havde ugen til at lave et aktivitetsspil. Du kan forvente dig en masse fede oplevelser både på skolen, men også ude af huset. Derudover får man en masse gode minder og venskaber, fordi vi laver en masse ting, hvor det er vigtigt at kunne acceptere hinandens forskelligheder og niveauer. Alt i alt bare en masse fede oplevelser som klasse. Her på idrætslinjen har vi godt sammenhold, og vi hjælper altid hinanden. Vi som klasse synes, man får et mega godt fællesskab, fordi selvom vi måske ikke alle sammen går til den samme sportsgren, eller på den sags skyld til sport, så har vi det til fælles, at vi ofte interesserer os for det, og så dermed også har noget at snakke om.